Det er i dag den 19. december. Jeg sidder her i en lejlighed i Valby. Jeg er lige landet i København nemlig, fordi i morgen havde jeg tænkt mig, at jeg skulle køre Sjælland rundt. Ja, jeg har valgt at gemme min årets længste tur til årets korteste dag i år, fordi hvorfor ikke? 600 km er min rute mere eller mindre. Jeg kører i morgen omkring solnedgang, der ved en halv 4 tiden. Ud fra bandcykler, så kører jeg hele vejen rundt om Sjælland. 600 km, mere eller mindre. Lidt over faktisk. Og så er planen at nå tilbage, inden solen går ned den 21. Hurtigt bike check her. Kommer til at have sat landevejshjul på, fordi min rute er primært asfalt. Stort set faktisk 99% asfalt. Med de her nye lækre naturgummi fra Victoria er næsten helt slik. Til gengæld i en 45 mm, så jeg har lidt ekstra komfort. Fordi når du er ude på de der 10 plus timer, så er comfort your speed, som de siger. Airbar selvfølgelig, fordi det skal være virkelig lang tid, så behøver vi ikke hvile i håndledene hele tiden, så kan vi ligge der og have det rigtig lækkert. Det bliver samlet set sådan noget med 18 timer i mørke, tror jeg, og så resten forhåbentlig noget, der minder om dagslys. Så har jeg simpelthen sådan en stor motherfucker af et batteridrevet lygte, fordi at lys er nok key. En reservelygte påmonteret allerede, og jeg har en lygte mere med i min baglomme. Jeg er lidt i tvivl. Jeg ved faktisk ikke, om det overhovedet kan lade sig gøre, men nu giver vi det et skud. En taske, den her er primært til strøm og devices, lidt værktøj. Den her taske, det er rigtig mange tasker, men det er fordi, jeg skal slæbe så sindssygt meget mad, fordi at, jeg vil helst ikke stoppe for mange gange. Et havremælk, energipulver, flapjacks til hver 8. time, en særlig treat. Tørret mango, så alt ikke er geler og vingummi. Koffein, raw bites, den bliver nok træt af. Stadig klam, når man ser det sådan der. Bliver garanteret sikkert både det hårdeste, nok også det dummeste. Jeg har gjort hele året. Måske nogensinde, men måske også den fedeste udfordring. Altså. Jeg glæder mig faktisk lidt til det, selvom det måske lyder sindssygt. Hurtigt stemningscheck her fra Bent Shoppen. En time, mere eller mindre, tror jeg, til afgang. Prøv at se, I skal lige se JT her. Han skal også ud og køre langt. Hvor langt skal du køre, Henrik? Nøjes med 300. 300. Men det er alle de mørke timer. Ja. Så Ben han arbejder på højtryk for at få alt klar. Det er det. Så er lige få alle cykler nogenlunde. Så alle tosserne kan komme ud og smadre sig selv, inden det bliver jul. Velkommen til Juleby. Det er rimelig mørkt. Og nu slutter gadelygterne. Jeg har været ude i lidt over 2 timer. Så kører vi ud af Magleby, Juleby. Jeg prøver at holde lidt omkring 30 i snit. Det lykkedes okay. Og vi har, nok i hvert fald 22-23 timer mere af det her foran os.
Apropos benzintank i Vejlborg. Rødvand. Fyldningsstop. Jeg kører langsomt dernede. Jeg har passeret 200 km, været ude i 7,5 timer, mere eller mindre, så siger jeg stadig foran tidsplanen. Ja, hvis jeg bare kan holde mig vågen og på cyklen, så tror jeg faktisk måske det kan lykkes, men altså, der kan jo nå at ske meget endnu på de sidste 400. Driving home for Christmas. Da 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 da. Bliver det mørkt igen. Man gad godt, at det var solopgang, det der. Men det var Kalundborg. Ikke for at tale Kalundborg ned, men solopgang, det er det i hvert fald ikke. Men det Kalundborg er også optur i sin egen ret. Lige nu synes jeg. For fuck, hvor er der langt fra Vejlborg til Kalundborg. Stort øjeblik. Jeg har lige afsluttet første del af min rute. Jeg har delt den i 2 på Garmin. Så nu pakker jeg den sidste halvdel tilbage. Og min første del var mentalt oversat længere end anden del. Det vil sige, at uanset hvad nu, så er der kortere hjem, end jeg allerede har kørt. Så jeg har kørt 320 km, så kun 280 to go. Det var nok stadig mørkt, altså. Jeg er helt i tvivl om solen overhovedet nogensinde snart. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det på kameraet her, men det er faktisk begyndt at blive lysere. Det er meget sindssygt, at derinde den ligger Holbæk og griner.
Jeg nåede det. Hvor er det? 604 kilometer på lige under 24 timer. Men solen er ikke engang gået ned endnu. Jeg nåede i hvert fald hele Sjælland rundt på 600 km under 24 timer. Det var da også en dag på rammen. Hvad hedder det? Jeg tror lige, jeg prøver at hvile mig lidt. Ses.